ret fed der. Farvel, Mallingsskole! Farvel, Mallingsskole. Farvel, Mallingsskole. Vi kommer til at savne dig. Alle sammen, alle vores. Og alle elsker dig. Hver gang jeg har en historie på vores skive, så er vi altid så kommer sådan til at savne alle mine lærere. Jeg har det næsten, som om jeg har fået ekstra forældre. Jeg kommer til at savne Ole Jensen. Ria, jeg kommer til at savne din disciplin. Jeg kommer til at savne min elskede ven. Farvel, vi ses alle sammen.